Så det er måske alligevel ikke helt så tosset at drikke den her forfærdelige drik om morgenen. Godmorgen. Jeg hedder Jesper. Jeg stiller spørgsmålet, hvad sker der med min krop, når jeg spiser en plantebaseret kost og træner optimalt? Svaret på det spørgsmål afsøger jeg i min dokumentar Lifehack 365, som du kan følge på YouTube hver dag i 2018. Og Carl, han siger også godmorgen. Det er jo morgen, så jeg skal lige have min lille gibbernak her. Æblecider-eddike. Det smager absolut ikke godt. Fy for pokker. Jeg researcher jo lidt på nogle af de ting, som jeg indtager. Og jeg har opdaget noget nyt omkring æblecider-eddike. Japansk forskning har nemlig vist, at æblecider-eddike er en sund fedtforbrænder. Og jeg har jo lidt for meget fedt på kroppen hister her, især omkring maveregionen, og det er jo derfor, jeg er tyndfed. Så det er måske alligevel ikke helt så tosset at drikke den her forfærdelige drik om morgenen. Og hvad er det så, den japanske forskning har fundet ud af? Hvis man indtager 2 spiseskefulde æblecider-eddike om dagen, har forskningen påvist, at ens kropsvægt vil reduceres med ca. 2 kilo på en periode af 3 måneder. Det lyder måske ikke særlig meget, men vægttabet skulle komme uden nogen anden form for kost- eller kalorieændring. Se, det er jo interessant. Så lidt æblecider-eddike på teskefulden i rå form, som jeg drikker, kan ikke anbefales, eller spice det lidt op i salaten, skulle være med til at øge ens fedtforbrænding så meget, at kiloerne stille og roligt skulle falde af. Ja, Carl er enig. Og et er, at kiloerne stille og roligt skulle falde af, det er vel at mærke, uden at man spiser mindre. Skulle du også få lyst til sådan en lille morgengibbernak her, så husk at købe den økologisk. Jeg kan ikke garantere, at den smager bedre. Godmorgen. Vi ses i morgen.